Hey yo, Peter Button her, yo! Vi skal til at spille noget minigame. Hvad hedder det egentlig? Det ved jeg ikke. TNT Run. Sammen med Ralle 53 og Weekend Sai, og så en hemmelig stjerne, gæstestjerne, vil jeg tro, som ikke får lov til at sige noget i den her samtale. Hvornår begynder vi, Ralle? Ja, I skal bare vælge en farve alle sammen. Ja, jeg har valgt. Jeg er pink, Ja, som jeg I kan se. blå. Som I kan se. Så er Jeg vi er galt. rød. Rul din bøse. Og I kender godt Weekend Sai. Random dude. Kom nu bare hen. Gik Kom nu serveren væk. lige ned der. Det ved jeg, tror jeg. Jeg røg ud. Jeg blev kigget. Ej, den ligger... Fuck det. Og jeg er det inde igen. Ja, du er inde igen. Er I alle sammen klar? Jeg er klar. Jeg har trykket. 2, 1, nu, klik. Når jeg er i gang med at løbe nu. Okay, I må ikke løbe nu. Ej, rul det skål bare en gang. Og det her, det gælder om, som I kan se, Jeg er allerede nede. om at løbe på det her. Man er ikke kreativ, men det gælder om ikke at falde. Ej, for satan, det gælder om ikke at falde. Fuck, der Lol, var jeg er stadigvæk oppe på første. Lol. Rulle din flyver. Jamen, det var en fail på grund af, at jeg faldt sådan ned. Hallo, jeg er seriøst stadigvæk oppe på første lag. Men som I kan se, så løber random dude. Hov, hvorfor fuck flyver en hele tiden, mand? Hvad sker der? Hvorfor hop? Ja, det ved jeg ikke. Faktisk super godt spørgsmål. Men det der nede ved det her spil, det er, at man kan smadre bloksene, sådan set de ikke rører ned. Nej, nu røg jeg ned på anden lag. For satan. Nu dør jeg. Jeg taber lige. Men der er ikke nede på anden lag, der bare ødelægger det for os fuldstændig. Det er Vikke. Og Vikke ham kender jeg godt, og så er der 2 nye. Eller som ikke er med i Petobanden, men nogle af mine. Nogle af mine venner fra Serveren op. Ja, og som har sat serveren op, og det er 2. En af dem er fra min Jeg klasse. blev lige løftet op et lag. Lol. Ja, det er fordi man kan bruge eksplosionen. Når vi har stået ovenpå dem, så kan man blive løftet op et lag. Jeg synes bare sådan, det lægger lidt for mig i hvert fald. Og fordi serveren ikke har så meget kapacitet, og vi springer ned. Lag også sådan okay for mig. For satan, det går dårligt for mig i den her, mand. Hvad sker? Og man er mod... ja, du er den øverste. Nu døde jeg, nu døde Nej. jeg. Er du allerede ude? Ja, Oh, fuck. Ej, hvor fedt, Rulle. Nå, Rulle, du kan bare spectate os andre. ja. Hvorfor fuck? Jeg bliver nødt til at slå mig selv ihjel. Rulle died. Sådan der. Ja, det er jo... Jeg skal gå ind og spectator. Og hvem har vi på det øverste lag? Det er mig. Okay, skal vi afsløre en hemmelig gæst? Okay, det var ham, der ikke faldt ud af verden, så ham kan I vel godt regne med. Og jeg har fanget et hjørne. For satan, Ralle, han er tæt på at ryge ud. Hvor er Weekend Sai? Han er lige 2 lag under mig. Vigge? Jeg tror bare, jeg bliver Jeg kører heroppe stilen. i evig tid. Jeg tror, jeg vinder stor, faktisk. Og der har vi Vigge, der kører pacen derude af. Nej! Vigge, det går. Fuck, du er tæt på at falde ned. Nå. Nej, jeg er nede under ham. Jeg kom til at flyve, undskyld. Ikke snyde. Jeg røg lige under ham, Rulle. Jeg er lige røget ned under ham. Lol. Nej! Tabte du? Og vinderne er Vigge den seje! Jeg skal stadig prøve at overleve. Vi skal bare prøve at dræbe det. Ja, okay, så prøver jeg at slå. Se, hvor lang tid han kan holde. Nå, okay, jeg er død. Ja, det var alt for det her minigame. Der kommer også snart nogle flere, vil jeg tro. Så husk at subscribe og comment. Ses! Ja, ja!